kommer hernede en gang om ugen. Simpelthen for at træne en del af kroppen, som jeg ikke selv kan bruge. Hvis jeg lukker øjnene, så kan jeg godt mærke, at mine ben kører rundt. Men jeg kan jo ikke mærke, altså, decideret følelse. Jeg har ikke nogen følesans. Hvor meget af din krop kan du mærke, hvor slutter færdigheden? På brystet er ned efter, kan jeg ikke mærke. Og undersiden af armen. Armen begge kan jeg heller ikke mærke. Og fingrene kan jeg kun mærke halvdelen af. Så det er kun her, faktisk. Jeg kan mærke lidt længere ned bagpå. Jeg kan mærke sådan til og med skulderbladene. Jeg har mange myoser, fordi jeg har så få muskler. Og dem, jeg har, dem bruger jeg hele tiden. Så det bliver sådan meget nemt overbelastet. Så derfor har jeg også brug for at komme til fysioterapeut. Ja, altså Majbert har jo brækket nakken på den måde, at rygmarven er blevet beskadiget, sådan så man kan forklare på den måde, at beskederne op fra hjernen om bevægelse, de når ikke ned til de muskler, som skal bevæge. Og derfor er musklerne lammet. Min opgave er så at sørge for, at Majberts led bliver bevæget igennem, at gå ham op og stå. Og så sørger jeg for, at musklerne bevarer en længde, sådan så Majbert, hun kan sidde godt i sin stol, og så hun kan bevæges hensigtsmæssigt. Ellers kan musklerne godt have en tendens til at blive for stramme. Og så kommer der jo meget nem overbelastning senere i nakken og skulderhåret, fordi det er der, alt bevægelse foregår. Det er sådan et mavebælte, som holder min mave ind. Ej, det strammer sådan af maven, fordi jeg kan godt få det lidt dårligt, når jeg kommer op og stå. Fordi alt blodet fisser ned i benet. Jeg sætter en rem for her, sådan så mig godt bedre selv kan holde balancen, sådan så hun står selv, uden at jeg behøver at stå bag ved at holde hende. Er du bord der? Ja. Åh, det ser godt ud, ja. Shit. Jamen, jeg synes, det var da utroligt. Det var da ikke sat ordentligt i. Jeg er bare lige, det gik så stærkt. Kan du godt forstå? Du bliver bare lige rundt. Jo, men jeg er nødt til at lægge op pænet. Ej. Ja. Det var da utroligt, der aldrig skete. Skal du prøve, altså? Skal du droppe det? Ja, jeg tror jeg. Okay. Prøv lige at tage en pøde derhen. Jeg skal ned og lave det der nyhedsbrev. Færdig. Men skal jeg lave noget for dig? Ja. Godt. Det med de udstillede varer, ja. Det vi snakker om i går. Frit valg 10 kroner, og så skal vi have de der, du ved, de reservationsskilte, hvor der står navn og så alt det der. Booster! Kom! Gå ned i kælderen med dig. Gå ned! Sige til den her. 10 kroner. Ned! Nej, det skulle da en Young Deluxe. Du brugte ret lang tid på at finde ud af, hvordan du overhovedet skulle komme derned i kælderen. Ja, men det er fordi, det er ned ad trapper. Og det er lidt uhensigtsmæssigt at køre på de der trapper. Så har jeg fået lagt nogle ramper. Han lå nogle ramper. Altså, jeg er frivillig i Ungdoms Røde Kors. Hvor jeg altså bestemmer selv, hvor meget tid jeg bruger hernede. Og det er gerne et par gange om ugen. 3-4 timer gang. Hvor jeg sidder på kontoret og tager telefonen og skriver på computeren. Laver nogle praktiske ting. Arrangerer, hvis der skal være møder, og skriver mødeindkaldelser, referater og sådan noget. Så holder jeg foredrag. Jeg blev uddannet af Råd for Større Færdsikkerhed. Og så fortæller jeg om min ulykke. Jeg bruger ligesom den til og fortælle dem, at de skal passe på i trafikken. Og der har jeg en oplevelse af, at de her børn
i den der alder fra 14 til 16. De tænker sig absolut ikke om, når de bliver færdige i trafikken. Og så virker det meget godt, at de som møder mig, som er kommet galt af sted, som sidder i kørestol. Altså jeg er et godt eksempel, hvad kan man sige på, hvad der kan ske, når det går galt. Jeg var meget selvstændig før. Måske også meget egoistisk. Men i hvert fald selvstændig. Hvor jeg lavede meget gymnastik, og jeg passede min skole. Altså jeg gik i gymnasiet dengang, var 18 år gammel. Jeg havde planlagt, at jeg skulle være færdig med gymnasiet efter 3 år. Jeg skulle have været student i 93. Så skulle jeg have været på gymnastikhøjskole i 9 måneder. Og så ville jeg have arbejdet et halvt år bagefter og tjene nogle penge, og så ville jeg så ud og rejse. Og så havde jeg på et tidspunkt planer om at blive skolelærer. Så det var sådan mange år frem, ikke? Altså jeg er da helt sikkert anderledes i dag, end jeg ville have været ellers. Det er sikker på. Jeg har da fået nogle ting at tænke over. Jeg har måtte tage stilling til nogle ting. I forhold til, jeg sagde den situation, at jeg er så afhængig af andre. Hvor lang tid har du brugt på at komme op her til morgen? Nå, et par timer. Har jeg brugt på at komme op? Tager det altid et par timer? Ej, det plejer det ikke. Det gør det ikke. Men jeg er ved at lære nye hjælper op. Så Andrea, der skal lige sættes ind i alting. Og prøve at gøre tingene selv. Så, er vi færdige. Hvad skal du så nu? Så skal jeg lige have noget morgenmad. Og spise. Og Buster skal have noget mad også. Buster han er specialtrænet. Han er en hjælperhund. Det vil sige, at han er trænet til at samle ting op fra gulvet, som jeg taber, og hente ting til mig. Dygtig, luk den. Dygtig, værsgo. Han har lært at åbne og lukke alle dørene. Fordi han skulle lære at trække den her dør til, fordi den er rimelig tung. Og når jeg ikke selv kan nå den. Så det er også en af de ting, han har lært. Så går han ud med skraldespanden om morgenen. Sammen med hjælperne. Han samler alt op fra gulvet, som jeg taber. Det synes jeg er en stor hjælp. Det er en lille ting. Men en stor hjælp for mig, synes jeg. For jeg kan ikke bruge mine fingre, så jeg taber tit nogle ting. Og bliver så irriteret over det, når jeg taber det. Og hele tiden skal bede min hjælper om hjælp. Buster han får en hundekiks hver gang, han har gjort noget for det. Nu spiser han indtil skålen, den er tom. Så. Der bliver ikke lavet noget nu. Jamen, jeg var oppe og stå i går, så faldt jeg ned og slog min nakle. Så jeg er lidt mere øm i dag, end jeg plejer at være. Men du har ikke haft hovedpine, eller? Meget. Det har du. I går, ja. Det har jeg ikke haft i dag. Nej. Overhovedet, men jeg er bare stiv. Okay. Og øm. Men heller ikke andre symptomer, som kvalme eller... Nej, det synes jeg ikke. Svind eller noget, okay. Heller ingen problemer. Nej. Nej. Godt, altså det ser ud til, at du egentlig bare har slået. Ja. Hvis man kan sige det, ikke? Altså, at... Det er klart, at i det øjeblik, man falder, ikke, så virker musklerne jo. Ja, god weekend. Farvel du. Så spænder de jo op. Ja. Så må ikke, det er bare svindeligt et par dage. Det vil jeg tro.
Jeg er ikke fartbølle. Det kan godt være, jeg er lidt vild i forhold til ting, som jeg har lyst til at prøve. Eller kaster mig lidt ud i. Og så har jeg været ude at bungee jump eller springe i elastik. Med kørestolen. Jeg insisterede på at få kørestolen med. Hvorfor ville du have kørestolen med? Jamen, det havde jeg havde set det eller andet på en eller anden video eller sådan noget. Folk har sprunget ud på en cykel, eller jeg har set en mand, der har sprunget ud med sin kørestol. Men det var bare sådan en idé, jeg fik. Og den måde, jeg sådan var spændt fast på, så jeg følte mig lidt mere sikker. Og så har jeg dykket. Og sammen med mine søskende. Og taget på ski. På skiferie. Jeg tror, jeg hørte et foredrag om det på et tidspunkt. Jeg har sådan et håndtag i hver sin side. Jeg styrer med hænderne. Og så er de koblet på de forreste ski, som jeg så styrer. Alt afhængig af, hvilken arm jeg skubber frem med. Drejer jeg til den ene side eller til den anden side. Så du spillede rock i køften? Ja. Det har jeg gjort i 5 år i hvert fald. Men det gør jeg ikke mere. Det blev jeg meget hooked på. Synes jeg var ret fedt. Og, altså, ret udfordrende også rent fysisk. Jeg vil sige, det for mig var det så måske den erstatning i forhold til at lave gymnastik før. Her fandt jeg så ud af, at jeg kunne godt spille rugby. Men jeg er blevet lidt dårligere. Jeg har fået en dårlig skulder. Så jeg holder op med det igen. Her for, ja, det er snart 1 år siden. Svære. Hvordan havde du det lige efter ulykken, og når du tænkte på kærester? Det havde jeg svært med. Jeg havde heller ikke en kæreste i. Det var lang tid, jeg ikke havde. Jeg tror, når jeg sådan tænker tilbage, så var jeg slet ikke afklaret med min egen situation. Og hvad nu, og hvordan, og sådan... også rent seksuelt anede jeg jo ikke noget som helst, hvordan at det overhovedet kunne lade sig gøre. Så det var slet ikke det emne, jeg berørte. Jeg tror, jeg gemte mig lidt i forhold til, jeg skulle sådan have min hverdag til at fungere. Det er det, der betyder noget for mig. Jeg sætter jo selv en grænse for, hvad jeg vil fortælle. Og det er ikke noget, jeg fortæller i mit foredrag. Men spørger de om det, så kan jeg jo godt fortælle, jamen, jeg kan godt have en kæreste. Kan du få børn? Ja, det kan jeg godt. Og så går jeg ikke mere i detaljer end det. Vil du godt have mænd og børn? Ja, men det vil jeg gerne. Jeg er sådan håbløst romantisk, hvad hedder sådan noget. Billedet af, at det er det, at vi mennesker er skabt til at reproducere selv og finde sammen 2 mennesker.